Kenneth! Firsten! Gør det, Kenneth! Vil du ikke gøre det der? Lad os bare! Lad os bare igen! Lad bare, Kenneth! Vil du ikke gøre det der? Kan du ikke have snakke eller hvad? Kan seriøst? Uden pis? Du har sagt, du ikke vil snakke med, Mads. Hvor der fucking småstykker, mand. Jeg synes, du har tændt ting, og skal du gå herfra? Jamen, kære, bare skride, bitch. Nej, jeg skrider ikke. Det er dig, der skal skride. Nej, jeg skrider ikke nogen steder. Det er dig, der er svag. Jeg føler ikke, jeg har lyst til at blande mig i Bræt og Exes problemer. Ikke. Jeg synes bare, de skulle have lov til at komme ud med det. Du kan ikke fucking finde ud af en skid, mand. Du er ikke en skid værd, Kenneth. Kan du fatte det? Og prøv at høre, når vi kommer ud herfra, så er det mellem os to. Og så fucking gennemsmadrer dig, mand. Det er altså ikke sådan. Fucking Stop det, det er Kenneth, stop det der nu! Nu, Kenneth! Kenneth, stop det nu. Hold kæft, det er vigtigt, mand. Kenneth, stop for helvede, mand! Tænk på det, for en idiot, Kenneth! Gå væk fra mig. Jeg er så skuffet over dig. Og det har været fra starten af. Fra starten af. Jeg har været skuffet over dig.